Her er vores Salima. Salima har lige haft en kuld killinger, og de har fedt nu hjem nu, og nu sover vores Salima nu hjem. Hun er en voksne kat, hun er utekat, så hun skal ulte lidt hjem med den hæve. Og hun er virkelig så lille og så sød. Og bare en god, god pige. Salima? Meget sød og meget kontaktsød. Meget kælen. Hej, Salima.